Ja, velkommen til en anderledes udgave af Hashtag Sportfyn med Ebeltrup Rasmussen, fordi Ebeltrup, han er her ikke, men han er på ferie. Leif Rasmussen lige præcis, ja. Så det er mig, Massimo Grillo, der er stand in. Men jeg skal nok lade være med at kloge mig så meget som Nils og komme med anekdoter rundt omkring fra Fyn. Vi skal tale om OB's kommende kamp mod Brøndby. Lad os lige prøve at tage Sønderjyske kamp ned, som jeg lige netop er afsluttet. Hvad er det for en situation, vi er i, Leif? Vi er jo i den situation, at den kamp igen bekræftede, at OB har umådeligt svært ved at score mål. Og det kan man sige, at det er uheld. Ja, noget af det er uheld. Men det er altså også manglende kvalitet hos de spillere, der skal udføre det. Ikke? Altså, man må bare sige, Anders K. Jacobsen skade. Han er ikke med i øjeblikket. Og Rasmus Falks bortgang til FCK gør virkelig ondt på OB i øjeblikket. Og det er det, man kunne se mod Sønderjysk også. Hvor de har måske fire store chancer, som de ikke scorer på. Men Sønderjysk ude af halvanden scorer det ene mål, der afgør kampen. Og prøv lige at forklare, fordi det er noget med, at OB desværre er på vej i en negativ rekord. En af dem, de rekorder, man helst ikke vil have. Ja, det er jo sådan, at efter kampen i Haderslev, så har de ikke scoret i 697 Superliga-minutter. Og det er jo, hvis de når hen over midten af søndagens kamp mod Brøndby, uden at have scoret, så slår man en negativ rekord for OB i Superligaen. Og det vil jo være redderligt, ikke? Altså simpelthen en negativ måltørke. Ja, en negativ måltørke. Ja. Man kan jo ikke sige, at OB er favorit i OB efter det, der er sket. Eller i Brøndby efter det, der er sket. Nej. Og så lige præcis det, der det er meget, meget svært at svare på. Men alligevel, hvis du skal prøve at give opskriften alligevel, hvordan pokker undgår de så i hvert fald? Hvis vi lige starter med ikke, hvordan slår de Brøndby, men hvordan undgår de så i hvert fald måltørkerekorden? Det kunne være sådan det første delmål. Ja. Altså, jeg synes, at Viborg i weekenden viste lidt af vejen, ikke? Altså, Brøndby har fået en ny træner, en tysker, Alexander Zorninger, som er kommet med et helt nyt koncept i Brøndby. Altså, det er noget med en lang bold frem, og så presser vi helt vildt. Alle løber, knokler rundt, og Viborg havde en eller anden held til at, ligesom at, ja, de sparer jo også bare bolden væk, så kunne Brøndby starte forfra. Det kunne OB måske også benytte sig af. Det, der bare er problemet, er, har OB lige så mange hurtige spillere, som Viborg havde. Det kræver det, at man ligesom løber fra nogen. Men jeg tror, det er det, der er konceptet. Er det der i OB chance, at man kan ligge, at Brøndby stadigvæk skal finde deres ben i det her system? Ja, og jeg ved ikke, om de skal finde deres ben, men de er i hvert fald inde i en periode, hvor det er svært for dem. Fordi det kræver så meget, at de enkelte spillere, altså rent fysisk, og blive ved med at presse og presse. Og det kan være, at Brøndby er nået ind i den der tørke, hvor hold op, nu er jeg godt nok træt efter at have løbet og trænet så meget, som de har jo trænet ekstremt meget i Brøndby, under den tyske træner. Er bare den mindste vaklende gelederen i forhold til det der pres, de udøver, så har OB en chance, fordi så kan det krakelere lidt. Er der noget omkring tidspunkt at møde Brøndby på, at godt nok kører det ikke super godt, for de stribede, må vi nok erkende, men det gør det sådan set heller ikke for Brøndby. Jamen, det er selvfølgelig, de kan ikke forlange, OB kan trods egne bekymringer ikke forlange et bedre tidspunkt, fordi altså presset fra hjemmepublikum vil være enormt stort på søndag. Fordi de accepterer ikke en ny tørke af resultater, som er dårlige i Brøndby. De har ligesom haft en indtryk af, vi er næsten på niveau med FCK nu, se hvad vi kan. Og de har altså tabt to kampe i træk, og det har set lidt uldent ud, og det er spændende, hvordan de takler det. Så man kan sige, det gør mere ondt på den nu end to nederlag i træk som tidligere sæsoner, hvor de var begyndt at vende sig lidt mere til. Ja, der var det jo næsten hverdag, at de kunne lave en 2-3 nederlag i træk. Ja. Hvad så med de stribede? Hvad er opskriften? Er der nogle ændringer? Hvad ved du omkring op til? Det, man kan sige stensikkert, det er jo, at Mohamed El-Makrini blev vist ud i Haderslev. En dum aktion. Altså, det har han desværre vist et par gange før. Altså, eller en gang før, at han lige blev lidt for aggressiv mod slutningen af kampen. Sandsynligvis på grund af træthed. Man kunne se i sidste kvarter, at han havde virkelig problemer. Han kommer ikke med. Så er der jo stadigvæk en masse skader. Venstre bak, Jacob Barrett og Joao Pereira og Oliver Lund er formentlig heller ikke klar endnu. Han melder sig også skadet. Og så er der Jens Jakob Dyr Thomasen og Anders K. Jacobsen. Så lige nu ser de rent holdmæssigt lidt anløbende ud, ikke? Men altså, de må jo finde på noget. Altså, jeg har svært ved at se lige, hvad de skal finde på, men de skal prøve at holde lidt fast ved den opstilling, de havde sidst. Måske, altså, et af problemerne med OB er også, at de har to ens typer i Suna Usuchukwu og Mohamed El-Makrini.
Måske kunne man på en eller anden måde få lavet holdet sådan, at Isuna nu bliver den eneste såkaldt defensive midtbanespiller. Nu bliver det lidt nørdet. Det må det godt være. Og, ja, og så have en mere offensiv type ved siden af ham, men ja, han er selvfølgelig svær at finde. At, så skulle man være frisk og spille med Mathias Greve, og spørgsmålet er, om man tør det i Brøndby. Så hvis man går boet op, OB's form i øjeblikket, Brøndby's form, ja. Hvad du selv sådan går og observerer, altså hvad er din tro på, at det er på søndag, at det nu kan vi tale om, de skal ikke bagefter, men i hvert fald, at det falder? Jamen, min eneste tro baserer sig på, at lige pludselig så rammer, jeg nær sagt selv, en blind høne jo altså målet. Altså, det kan ikke passe, man kan blive ved med at brænde sådan nogle chancer, som OB gjorde. Det er klart, det sætter sig på selvtilliden. Men de har brug for et langskud fra distancen, som rammer en forsvarer går ind. Altså, det er sådan noget, man skal basere sin optimisme på. Altså, nu er det ikke kun desværre. Taktik længere at sætte skarpt på. Nej, det er noget spiller, med, har, ja, ja, og lige pludselig at få det der heldige sprøjt, når følte, hovsa, nu fører vi 1-0 her. Hvad kan det ikke føre til? Mm. Så er det ligegyldigt, hvordan det mål ser ud, altså. Det er det håb, de skal klynge sig til. Men altså, jeg vil stadigvæk sige, at de er i hvert fald ikke favorit. Og lad os så bare lige tage skæggeleje, fordi til folk, der lige først nu sådan ser dig og ikke lige ved, hvad det går ud på, er han ikke sådan lidt små usøgnet, eller skal han bare prøve at følge sin kollega? Jeg har været i bad. Ja. Hvad er det helt præcis, det går ud på? Det? Nå, men det var for ligesom at måske bryde tørken i OB, ikke? Altså ligesom at sige, jeg barberer min skæg af, når jeg har vundet igen. Og jeg havde egentlig fornuftige forventninger til den kamp i Haderslev, men det gik så ikke. Jeg kunne godt mærke mod slutningen, at det her det bliver svært, fordi de skulle vinde jo. Det var uafgjort, var ikke nok. Ja, præcis. Det skulle til at spørge. Det er ikke bare et enkelt mål, en uafgjort, en undgået nederlag. Det er simpelthen sejr. Ja, og så derfor, men omvendt vil jeg sige, den der kamp i Brøndby, det er, hvad den er. Men så kommer AGF jo på fredag, og mod AGF, hvad ved man, der kan alle resultater komme ud i sidste ende, ikke? Altså, det er lidt mit håb, at den i hvert fald at det bliver skrabet af efter den der fredagskamp der. Det er sådan en, der sådan i gamle dage var en 1+2 på tipskuponen. Ja, man ved ikke med AGF, og man ved heller ikke med OB. Altså, det kan være en kamp, hvor der virkelig er kæmpe pres på OB. Altså, fordi jeg har svært ved at se, at det bliver på søndag, hvis det skal være helt ærligt. Ja, det kommer til at ske. Ja. Så, og med denne nedslående melding, jamen, så siger vi tak for nu i den her lidt specielle udgave af Abeltrup og Rasmussen, som altså blev til en Rasmussen-kunde, og så Grillo stand-in. Vi ses snart igen til en ny optag til, det bliver så kampen op til AGF. Nu tager vi lige Brøndby først. Ja.